Dette er år 2012's kunstudstilling, internationale kunstudstilling, som hedder HandiArt. Den er for folk med fysiske eller psykiske skavanker, kan man sige, som har gjort dem permanent eller delvist uarbejdsdygtige. Og den her kunstudstilling rummer en masse forskellige mennesker fra flere forskellige lande, især Danmark. Og det er så herinde i det gamle Ridehus, det hele form. Det er HandiArts 10 års jubilæum her i 2012. Jeg håber, I nyder turen. Lad os begynde. Hvorfor HandiArt? Hvorfor HandiArt? Fordi i vores forening vi fik den tanke, at folk, der har en eller anden funktionsnedsættelse, skal have mulighed for at komme og vise deres evner til omverdenen. Og så overhovedet sig lidt til Næstved og omegn. Har HandiArt fået meget omtale? Lokal, regional, meget begrænset. Nationalt har vi haft flere gange i nogle landstækkende farveblade. Men vi er også kendt i udlandet med avisartikler og tv-reportager. Jeg har fået videre fra Japan, fra Litauen. I Litauen har været to gange avisartikler, og i Polen har været to gange avisartikler. Det her er jo HandiArt 10-års jubilæum. Hvordan startede det hele? Ja, faktisk, vi startede i 2003, og på det tidspunkt man markerede det europæiske handicapår. Og så vi mente, at det skete lige for lidt, og så vi lavede en kunstudstilling, vi kaldte kunstudstilling 2003. Og så der var flere, der sagde, hvorfor har du ikke et rigtigt navn? Og så vi gik frem og tilbage, vi havde mange forslag, og så det endte, at HandiArt blev det navnet globalt. Og har der været lige så velbesøgt alle de andre år? Mange HandiArt har været meget velbesøgt. Enkelte har været mindre. Men vi er meget glade og tilfredse med den udvikling, der er i HandiArt. Hjertelig velkommen til denne års HandiArt. Og vi er utrolig glade, at I er kommet så mange så langt vejs fra. Og vi vil sige med meget stolthed, at vi har været i stand til at skaffe nogle deltager, så er så flotte kunstværker. And now I will give the microphone to Orlando Lopez from Bogota. He will say something. Good morning, everybody. How are you? I have to tell you that we are so pleased to be here in this beautiful, much beautiful town. We come from Bogota, Colombia, from the foundation called Art Without Borders. And I have come here with my brother, my partner, and this David, him, he is a great artist, and this is the first time we come to Europe together, and we are very happy and very pleased to be here with you, and we want to thank you very much. HandiArt, den er vigtig, fordi den bringer kunsten ind i tilværelsen hos os alle sammen. Og den er vigtig, fordi den går over grænserne. Jeg kan se på den kolumbianske stat, der står Sin Fronteras. Og så meget spansk kender jeg, at det betyder uden grænser. Uden grænser. Og det er det, man skal arbejde for i HandiArt. Uden grænser. Mellem syg og rask, og mellem kunst og natur, og mellem landene, og mellem menneskene. Så det der med Sin Fronteras, uden grænser,
Det er temmelig vigtigt. Så derfor er det en stor glæde som borgmester, at man får lov til at være protektor for denne rigtig fine forening. Så tak skal du have, og held og lykke. Jamen, jeg er utrolig stolt og glad over at få lov at være protektor for HandiArt. Næstved Kulturforening gør et kæmpe, kæmpe stykke arbejde med mennesker, som jeg også har haft fornøjelsen at være formand for omsorgsudvalget, hvor handicap- og psykiatriområdet lå under, både i Mindstevej. Kun var kommunen, der havde noget ansvaret, men også efter kommunalreform, hvor det blev et kommunalt ansvar. Og jeg synes, det er fantastisk, for når vi går rundt og ser på de her kunstværker, så viser det jo netop, at der ikke er grænser. Og vi er alle sammen mennesker, og det er tankerne, der kommer ud på de her fantastiske kunstværker. Så jeg vil gøre mit til at leve op til den forpligtelse, det er at være projektor. Og jeg glæder mig rigtig meget til at være med til sammen med jer og arrangere HandiArt og mange af de andre ting, som I gør igennem Næstved Kulturforening, hvor Herland, og det skal vi også gerne takke dig for, Herland, gør en kæmpe, kæmpe indsats og et stort arbejde sammen med alle de andre, som er med. Tusind tak skal I have. This is a fantastic event. I'm so pleased to be here. This HandiArt exhibition in Næstved Kulturforening is so special, and it touches our hearts. When I walk around here, all those bright colors, all this happiness, all this uniting us, it's so pleasing, so I'm touched. We are happy to have artists from many places in the world, from Japan, from France, from Lithuania, from Colombia. And mainly from Denmark, many places in Denmark. They are here from Horsens, from Aarhus, from Køge, Copenhagen, Slangerup, Birkerød, and Næstved, of course. So good. It is Næstved Kulturforening who are celebrating their anniversary, and it couldn't be done in a better way. This arrangement is in such high quality, and to be here, I'm so pleased. I will thank you all for joining us, and welcome. Yeah. Det må det jo blive. Sådan er det. Og fordi jeg begyndte at male, det var faktisk, fordi Stine Kold maler min veninde. Og en dag så sad hun og malede, og så tænkte jeg, må jeg ikke prøve at være med? Og så sagde hun, jo, det må du godt fatte. Og begyndte jeg at male. Og det giver også en ro ind i mig selv, når jeg maler selvreflekterende ting. Så det er derfor. Jeg vandt det var min interesse, og jeg kunne godt lide at tegne, som jeg stadig godt kan i dag.
Og grunden til, at jeg begyndte at male, det var, at jeg brændte sammen med stress og kronisk udbrændthed. Og så tænkte jeg, hvad skulle jeg så give mig til? Og jeg ville ikke udsætte nogen for sang, så derfor blev det maleri. Det er jo sådan forholdsvis ufarligt. Og det var den måde, jeg kom i gang med at male. Og så har det så udviklet sig siden. Jeg er efter træner og maler, og det er rigtig sjovt, og alt muligt malerier. Jeg har trænet og malet mange år. Altid malet og tegnet, bare jeg var en lille bitte pige. Alt hvad jeg kunne tegne på, alt hvad jeg kunne bruge, og så er jeg bare blevet ved. Og lige nu er det oldtiden, jeg finder min inspiration ved, og den har jeg også interesseret mig fra, siden jeg var en lille bitte pige. Så ja, det er egentlig grund til, at jeg kan ikke lade være. Jeg skal lave noget hele tiden. Parce que depuis que j'étais toute petite, j'aime dessiner. Because since I am a child, I like drawing. C'est mon expression artistique. It's because I work with other people in the atelier. Good expression. Jamen, jeg er kunstner, fordi jeg ikke kan lade være. Jeg har rigtig mange ting, jeg gerne vil udtrykke. Og så er det bare en dejlig nem måde at gøre det på, at male. Og det giver ro i sjælen og glæde, og skaber glæde hos andre. Yo convertí en artista porque yo empecé en el 2006 a ser un estudiante de pintura, dibujo, cerámica, historia del arte, digital, taller de animación y diseño experimental y diseño frontal, además de eso. I became an artist in 2004 because I like painting, drawing, designing and all that. And I started to study in the Academia de Artes Guerrero to become an artist. Además de eso, pues yo sigo pintando y dibujando y yo me gradué en todo en el año 2010. I finished my studies in 2010 and now I keep painting and drawing every day because I like it very much. Fordi det er noget, jeg går meget op i. Noget, jeg godt kan lide. Jeg har begyndt at være kunstner lige siden jeg var en lille pige. 6 år. Det lærte jeg allerede at male ind på træerne og alt muligt. Det er derfra, jeg godt kan lide. Jeg begyndte at male og i det hele taget være kunstnerisk, fordi jeg simpelthen havde så mange følelser indeni, som jeg ikke kunne komme ud med. Så derfor så fandt jeg vej ud af min kaotiske sindstilstand ved at få det ud på papir, på lærred. Og det var sådan, jeg begyndte, og så er det bare taget fart siden da. Sleep in the summer, spend the night alone.
My name is Ditte, and this is Pia, and we are creative people, and are going to sing here today with our guitarist Jan. When I saw the break of day, I wish that I could fly away. Staring, kneeling in the sand, catching teardrops in my hand. My heart is threaded in wine, but you'll be on my mind forever. Mississippi in the middle of a dry spell, Jimmy Rogers and Electro on the shoulder, the sun set light and lances in the sky. The world is seeing you, had to move everything. Always wanting more, feeling the longing for. Black velvet in the silver sun, black velvet in that soul-serving sky. Your religion will bring you to your knees, black velvet. Hvordan synes du så, at dette års HandiArt er gået? Jeg synes, det er gået utrolig fantastisk godt. Vi, på trods af, at vi får midler, vi har formået at skaffe en meget bredt
deltagergruppe fra japaner til colombianer, fra litauer til franskmænd, fra dansker og så fra udviklingshemme til social og psykiatriverden, fibromyalgi. Jeg synes, det er meget bredt gruppe med kunstner, en meget bredt form for kunst. Vi har været herude i fire lange dage. Tirsdag, onsdag, torsdag og nu fredag. Og jeg lige ville sige på næste kulturforening, var det på alle frivillige i vores gruppe, der har arbejdet så godt på, at HandiArt 2012 er blevet til noget. Vi er utrolig glade for jeres medvirkning, jeres samarbejde og jeres ihærdighed for at gøre denne HandiArt så speciel. Og så der er en dame, som er meget charmerende og meget flittig, og hun hedder Bjørk Thomsen. Bjørk Thomsen. Congratulations, you are the artist of the year. Thank you very much.